Godmorgen, Hanna. Jeg sidder lige nu på vores gamle ude på toilettet, eller det er badeværelset. Og jeg har lige fået gjort mig klar. Jeg skal i skole her om 10 minutter, så skal jeg cykle ud af døren. Og så var jeg vågner lidt. Det gik op for mig i morges, at det her er det sidste dag, jeg kan blokke, inden jeg skal i sommerhus i weekenden. Og så min næste uge virkelig presset i forhold til eksamener. Og ja, så var jeg bare sådan, nej, så må jeg tage chancen, at jeg kan blokke. Det er nu. Og det er dejligt, og jeg glæder mig til at se, hvad dagen bringer. Jeg har lidt sådan aftaler. Jeg skal eksempelvis drikke kaffe med Mia efter skole. Så det skal jeg også på et eller andet tidspunkt. Så skal jeg have klaret nogle praktiske ting. Jeg skal have nogle pakker og pakke til sommerhuset. Og... Men nu vil jeg lige drikke min matcha og spise min morgenmad, børste tænder og smutte ud af døren. Og så er det altså bare skoletid. I dag får vi besøg af en børnehave og vuggestue, der skal være med til nogle aktiviteter på vores skole, hvor vi sådan elever har planlagt dem. Og ja, jeg burde måske være mere glad og hyped over det, men det ved jeg ikke. I'm not. Men det skal nok blive en god dag, det er jeg helt sikker på. Vi skal bare lige vågne. Det er mig, der har fået ansvaret for at sige hej til de her børn. Så det var altid spændende. Så venner, så har jeg været i skole, og jeg står lige foran apotek 57 og skal mødes med Mia til en lille kop kaffe. Vi skulle rigtig have været henne på en café, der hedder Andersen og Millard. Tror jeg den hedder. Men der skal vi altså ikke hen, fordi der er for langt for Mia, og det giver bare heller ikke mening, fordi så skulle jeg cykle hen til Nørrebro for at cykle med Mia hjem til Amager. Så sådan, nu mødes vi herinde, hvor vi kender det, og det er tæt på det hele og dejligt. Så klokken er kun 12:15, så det er bare fantastisk, at klokken ikke er mere. Så ja, jeg er hjemme sådan nogenlunde tidspunkt. Det er lang tid siden, jeg har set Mia, fordi hun er så syg til min fødselsdag, så jeg glæder mig virkelig meget til at se hende og hygge mig. Så nu vil jeg få parkeret min cykel. Den holder nemlig her. Jeg skal lige også tisse, så jeg skal lige bruge toilet. Jeg står lige nede i tøjafdelingen, fordi jeg ikke har lyst til at stå, hvor alle andre også handler og snakke til det her kamera. Men jeg har været sammen med Mia inde på Apotek 57, og de er lukket åbenbart kl. 15. Det vidste jeg slet ikke, det er virkelig tidligt, synes jeg. Men det var virkelig dejligt at se Mia, og jeg har fået den dejligste fødselsdagsgave, venner. Tada, jeg har fået nogle nye orakelkort, som jeg havde ønsket mig. Jeg glæder mig så meget til at trække dem her. Grunden til, at jeg tager Kvickly, det er, fordi jeg skal handle en pakke her, og så skal jeg handle til aften. Vi har en masse ingredienser derhjemme til at lave rispapirsnudel. Prispapir, så er det det? Det ved jeg faktisk ikke. Men det tænker jeg købe ind. Jeg mangler en mango og sådan noget andet grønt, men det er egentlig faktisk det eneste, så det er bare mega dejligt og nemt. Så det vil jeg altså handle nu. Kom. Så når jeg kommer hjem og har hentet en lille pakke, som jeg også sagde til dig, og den skal lige åbne, den er for sislet og bo, og jeg elsker. Det er mærkeligt, det ved I godt efterhånden. Jeg er ret sikker på, at det er noget julepynt, jeg har modet. Wow, cute! Ej, jeg er virkelig spændt på at åbne. Cute, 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 venner. Wow. Prøv lige at se, hvad jeg har fået. Jeg har fået de her juleting fra Sisledelbo, og det er sådan nogle ophæng, man kan hænge. Og så et lille hjerte har jeg fået. Det er altså alt sammen genbrugsmaterialer af alt det, de producerer, så det sådan ikke går til spilde. Prøv lige at se den her klokke, den er jo til at dø over. Wow, den er flot. Og den her lille julekringle må det være. Ej, det er lige mig sådan noget her. Og så har jeg også fået et A. Jeg ved godt, det ikke er jul endnu, men jeg har en masse sådan juleforestillinger. Jeg gad virkelig godt at lave en adventskalender herinde på min kanal. I må ikke have forventningerne oppe, men jeg gad virkelig godt. Så har jeg altså en eller anden forestilling om, at de her skal sådan hænge i forskellige sådan farver og former her. I sådan en lille sød snor, så der sådan kommer virkelig sådan en fin julestemning. Ej, det glæder mig så meget til. I går var Anders og jeg også lige i Amagercenteret, der fik jeg købt den her lyskæde, som jeg tænkte skal ud på altanen og hænge, så der er sådan lidt lys derude. Og ja, det er bare virkelig mørk tid, vi går i møde og er i. Klokken 4, og det var fuldstændig mørkt derude og gråt, og så har det regnet non-stop i dag. Wow, den skal vi ud og hænge på altanen. Så. Jeg havde faktisk i forvejen en lyskæde op, men der er ikke mere batteri på, eller så er det fordi den ikke virker, så det er sådan lidt øve. Så jeg tænker at pille den her af, og så putte den her på.
my god, venner, jeg har lige sat ild til den her. Hvad søren laver jeg? Shit, shit. Ej, ej, der lugtede så meget brændt. Jeg kunne ikke forstå, hvad det var. Den står lige her, tror jeg lidt. Puh, nej, hvor voldsomt. Det har jeg ikke prøvet før. Det var seriøst lige det her dumme lys, der var skyld i det. Fuck. Noget hyggetøj på, fjernet min makeup og forfugtet mit hoved med sådan en lækker dejlig creme. Jeg har virkelig uren hud lige pt. Og ja, jeg prøver lige sådan at være lidt god ved den. Jeg mener vist nok, at jeg fik sagt i morges, Anders og jeg skal i sommerhus hele weekenden, så derfor er jeg ikke hjemme hele weekenden, det giver sig selv. Vi skal i sommerhus med Anders' forældre og hans bror og svigerinde og deres nye barn Cleo. Og jeg glæder mig så meget. Vi skal bare sådan have en rigtig sådan familie weekend. Det bliver skønt. Vi har booket vildmarksbad, og jeg tror vist nok også, vi skal i sauna, og ja, det bliver bare en virkelig dejlig weekend. Det betyder altså også, at jeg lige skal have arbejdet det allersidste, så jeg kan holde ordentligt fri, og ikke skal tænke på det i løbet af den tid, jeg skal være sammen med dem. Og derfor skal jeg lige arbejde nu. Jeg elsker jo at romantisere mit liv, og derfor har jeg tændt stearinlys, og lavet en lækker snackbakke, og tændt min diffuser heromme bag mig, og det hele er bare sådan hyggeligt og dejligt, og ja. Det er vigtigt at gøre sådan noget, når man lige skal igennem noget, som er lidt tof her en torsdag eftermiddag, men det skal nok blive godt. Prøv lige at overveje min snackbakke. Det her, det er jo for lækkert. Varm kakao. Det er sådan kakaopulver fra Sverige, da vi var der. En skål blandet nødder med bananchips, mandler, papaya, tørret papaya, tranebær og så videre. Der er også lige en dadel, kan jeg se. Jeg fik købt nogle blåbær, der var nede at handle og hente en pakke. Og så skal jeg prøve den her proteinbar fra Nutramino, jeg elsker. Og selvfølgelig et glas vand. Jeg er blevet færdig med arbejde, og det er fantastisk. Jeg har lige ligget og booket en Airbnb til Fanø. Jeg har nemlig noget familie derovre, og vi er blevet inviteret til bryllup. Min moster skal nemlig giftes. Virkelig, virkelig cute. Og det er faktisk lidt en fun fact, men Anders og jeg skal til 2 bryllupper i juni måned. Og jeg har aldrig været til et bryllup før i mit liv, udover mine 2 egne. Lol. Så ja, jeg glæder mig virkelig meget, men derfor skal vi så også over til Fanø. Og det er ikke fordi, vi ikke kunne bo i min mosters hus. Hun har nemlig virkelig sådan et stort hus på Fanø. Men min mor, min far, min bror og hans kæreste, Anders og jeg, har valgt at booke vores eget hus, så vi ligesom bare kan have et par dage derovre, uden at skulle være irriterende gæster og føle sig sådan, som en gæst. Men at vi kan have vores eget sted og spille spil og lave mad og nyde Fanø. Jeg elsker Fanø om sommeren, det er så smukt over. Så jeg har lige booket en Airbnb, og det er altså det her smukke, idylliske sådan feriehus. Ej, det er så fint. Sådan helt sådan klassisk fanøsk. Jeg ved ikke, om det er noget et ord, fanøsk, men lige ved klitterne og... Ja, det ser bare virkelig, virkelig cute ud. Jeg tænker, at Anders og jeg skal sove heroppe, det gad jeg virkelig godt. Ah, jeg elsker sådan noget gammeldags, det ved jeg også godt. Jeg elsker sådan nogle bjælker i luftet, det er seriøst så fint. Så det har jeg booket, og det ser virkelig sådan fint ud. Lad os håbe, at vi får 25 grader og fuld sol. Det gad jeg godt, så gad jeg godt lige at sidde lige der. Klokken er blevet 8, og det er helt vanvittigt. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med tiden, men jeg skulle åbenbart lige... Jo, få en masse ting på min telefon, det kender jeg måske selv. Og så bliver man bare sådan forsvundet i en verden, hvor man ikke kan komme ud igen. Jeg står i det mest rode køkken herude, det skal jeg styr på. Og så skal jeg lave aftensmad, Anders kommer hjem om sådan en kvarter, 20 minutter-ish. Og vi skal bare have det nemmeste mad, det var også det, jeg sagde til jer i Kikli. Vi skal have sådan nogle rispapirs... Hvad hedder sådan nogle rispapirs? Det hedder seriøst bare rispapir, jeg ved ikke hvorfor jeg skal gøre det så meget mere besværligt, end det behøver at være. Ja. Vietnamesiske forårsruller, det skal vi have med tempura-rejer og grøntsager i, og noget peanut butter sauce. Nemt, lækkert, og jeg vil sige billigt, men det tror jeg ikke, det er. Det kommer nok an på, hvad for noget sådan kød man putter i. Man kan også putte bønner eller tofu eller noget. Yes, det er en rigtig hverdagsdish for os herhjemme. Det er sådan, vi elsker thai-mad herhjemme. Elsker.
faktisk. Klokken er blevet 9:30, Anders er i bad, og vi skal i seng lige om 2 sekunder. Jeg har slet ikke fået pakket til sommerhuset, det skulle jeg have gjort, men det bliver altså bare i morgen i stedet.